Velkommen til det første afsnit af Ølkassen med Loso. Min allerførste gæst, det er en, vi alle sammen kender efterhånden. Han er nemlig kendt for Laksegaten, og det er Jakob Clausen. Jakob, tusind tak for din tid. Selvfølgelig. Jakob, jeg har altid været fascineret af jeres familiehistorie. Du er 5. generation, og hvad er egentlig hemmeligheden? Hvad er familien Clausens DNA? Hvordan holder man gang i en passion så længe? Altså, jeg tror, i hvert fald fra mit synspunkt, og sådan jeg ved, at min far overtog, og jeg har overtaget efter far, så er det jo en kæmpe kærlighed selvfølgelig til faget, og en kæmpe kærlighed til det selvfølgelig også at være en generationsforretning. Altså det der med, at vi tager de gamle dyder med, og prøver selvfølgelig også at modernisere det i en eller anden forstand, men gør det lidt til ære for dem, der var før. Altså sådan kan man sige i hvert fald mit udgangspunkt i det. Og grunden til, at jeg er stolt af det, det er jo fordi, at det netop er en forretning, som man jo gerne, altså jeg har jo det sådan, så længe min far er i live, så skal det i hvert fald eksistere koncept omkring det. Og det er jo fordi, at man har en kærlighed til det, han har gjort, men selvfølgelig også en kærlighed til råvarerne og faglighed. Men er der en eller anden bestemt ingrediens? Fordi det vil jo ikke være dårligt, at vi får flere familievirksomheder ude i samfundet. Det har en effekt på samfundet. Jo, men jeg tror, det er en kombination af selvfølgelig, og altså min far han har jo ikke blandet sig, men han har selvfølgelig gerne vil lære mig op, så jeg på bedst mulig måde har stået parat til at overtage forretningen. Men så samtidig har han også givet mig plads. Altså han har givet mig plads til, at man kan sige, at jeg har taget det hen et sted i dag, som det absolut ikke var, dengang han havde forretningen. Og det er jo en hårfin balance, hvor der både er diskussioner, men også en masse positive ting inden omkring. Så ingrediensen er jo et eller andet sted, at man samarbejder omkring det, men man skal jo også til højde for, når man giver en ny generation noget, tænker jeg, så skal man jo ikke gøre det, fordi man gerne vil have, at han skal drive det videre nødvendigvis, som du har skabt, men løfte til et nyt punkt, ikke? Verden udvikler sig, og det skal en virksomhed jo også gøre, når den har eksisteret siden 1888. Så I har egentlig inspireret i familien? Der har aldrig været sådan, du har aldrig følt et pres af, at man skal overtage en forretning? Ikke fra min fars side af, nej. Altså, det er ikke fordi min far han har hævet mig hernede, da jeg var 6 år gammel, og jeg skulle stå og flå rødspætter. Altså, jeg flåede min første rødspæt, da jeg var 16-17 år gammel, fordi at jeg var hernede som supplerende til SU'en, da jeg gik på gymnasiet og skulle have lidt til øllen i weekenden. Så det har aldrig været planen, at det var som sådan det, der skulle ske. Så man kan sige, for min fars skyld var det jo heldigt, at jeg synes, at råvaren og fagligheden omkring det er så interessant også, som det er. For ellers så var jeg ikke blevet peget i retning af, at jeg skulle have været det næste led i kæden. Altså. Tror du, vi får en 6. generation? Jeg må indrømme, at jeg vil sige sådan, som jeg har haft det, især de sidste 5 år i branchen, så kunne jeg aldrig drømme om at lade mine børn overtage det. Hvorfor? Jeg synes, det er blevet for rigidt. Det er blevet for... Der er kommet alt for meget op omkring det, som ikke har noget som helst med fagligheden og kvaliteten at gøre, men vi skal bruge en masse tid på det ene bureaukrati efter det andet og forholde os til nogle regler, som er bygget op til nogle helt andre fødevaresektorer end den måde, vi opererer på, som tager meget af glæden ud af det. Altså, jeg bruger jo ekstremt meget af min tid på at lave alt muligt, som ikke har noget med fisk at gøre. Og som jeg et eller andet sted aldrig nogensinde har haft interesse i at gøre, men som skal gøres, fordi sådan er loven. Og det er ikke fordi, at man vil være tilsidesat den, men du ved, der er bare nogle ting, som for mig ikke giver mening i forhold til den måde, jeg driver min forretning på, kontra for eksempel, hvordan man driver et supermarkedsregi, som får varer ind pakket og sætter på hylden, og så skal det sælges inden for sidste salgsdato. Her der går vi det hver evig eneste dag og piller en vare op og ned, bruger vores hænder, vores fingre, vores øjne, vores næse til at kvalitetsvurdere, bruger vores faglighed. Men et eller andet sted i dag i det regelsæt, der er bygget op omkring specialbutikker, så er vores faglighed røvernøgler. Altså den er ikke eksisterende, fordi hvis vi ikke passer ind i alt skal være 2 grader, alt skal være sådan og sådan og sådan, jamen så falder hammeren for os. Og så er det, en stor bøde og en forside i avisen med, at vi har en dårlig forretning og alle de her ting her. Det gør, at man bruger ekstremt meget af sin tid og ressourcer på sådan nogle ting, som egentlig ikke har særlig meget at gøre med det, man gerne vil.
Men verden forandrer sig. Det kan jo være, at vi går 2 skridt tilbage, og så kommer charmen tilbage. Jo, lige præcis. Så man kan sige, at vi lever i det, fordi at vi heldigvis jeg er jo blevet opdraget til, at man skal stå ved sin faglighed. Altså, men der er mange, der bliver tabt i det. Og de slag, som jeg har taget i den forstand, kunne jeg aldrig drømme om at byde mine børn på samme måde. Og man kan sige, det er sådan, for mange mennesker vil det lyde sådan banalt at sidde og sige det der med, altså for eksempel hvis vi tager 2-gradersreglen, er jo sådan, det er jo, kan man sige som udgangspunkt, det som vi skal slavisk følge. Fisk skal opbevares på 2 grader, bliver det opbevaret på højere grader, jamen så har man jo taget en vurdering af, at efter 18 dage, så sker der ikke en bakteriologisk udvikling, hvis man holder dem under 2 grader. Det vil sige, som jeg ser det, så kan du som udgangspunkt sætte en holdbarhed på, der siger 18 dage på din fisk. Det er jeg jo ikke interesseret i. Fordi når jeg får fisk ind, jamen så kigger jeg på min fisk, og så skal jeg gerne have den solgt inden for 2-3 dage. Nogle gange kan det gå en uge. Det er mig, der vurderer det. Det er ikke en eller anden label på en pakke eller en eller anden lovgivning. Det er mig og min faglighed, der vurderer det. Det er ligegyldigt. Og det er jo, hvis man skal kigge på, hvor dumt det er et eller andet sted. Så hvis jeg går ud og hiver en rødspæt op af havet, og lægger den ind på min disk, og sælger den, nærmest som mens den spræller, det er ulovligt. Fordi hvis havet er 20 grader varmt, så skal jeg køle den ned til 2 grader, før jeg må sælge den. Så du ved, reglerne er bygget selvfølgelig for, at tingene skal kunne hænge sammen og give mening. Men når man går med en faglighed i det, som vi gør, og bruger det, som vi har lært, så er der rigtig mange ting, der bliver... Altså, de vil hellere have, at vi skal sætte en temperaturmåler ned i vores fisk hver dag, og så skrive ind i en egen kontrol, fordi så kan de komme og kontrollere det. De aner ikke en kæft, om den fisk den er pillerøden alligevel. Bare den er 2 grader. Du ved, det er sådan nogle ting, jeg synes nogle gange, man slår sig med, når man er fagmand. Altså, jeg synes jo, vi er fagmand, selvom vi ikke er udlært til det. Så har vi jo en faglighed, som burde være det, man skulle høre på først, frem for hvad der nødvendigvis er skrevet ind i et egen kontrolprogram. Jeg kan høre, det er nærmest EU's overregulering, der er på banen igen. Jamen det er det i meget regi. Altså, så får vi jo altid at vide, at det kommer fra EU af det meste af det. Og der kommer meget godt, men der kommer også bare meget, hvor man bliver sat i bås med noget, man ikke nødvendigvis, der ikke gavner os. Altså, og gavner heller ikke forbrugeren, fordi alt bliver dyrere og mere kompliceret og mere besværligt. Og, ja. Vi har det også i vandbranchen. Ja. Jamen, noget jeg altid har filosoferet over, det er, hvad driver egentlig dig i livet? Hvad motiverer dig? Hvem er Jakob egentlig? Det behøver jo ikke være inden for fiskerne. Min motivation som udgangspunkt er, at folk skal være glade. Altså, og jeg selv selvfølgelig også, men jeg vil da også, når jeg sådan kigger tilbage en gang imellem, så sætter jeg jo måske nogle gange min egen glæde lidt over på styret, for at andre også kan få lov til at have det godt. Så jeg synes jo, jeg har i det, jeg prøver at gøre, ofret meget af mig selv, i håb om, at det selvfølgelig kan afspejles ude blandt både hjemme i familien, men også ude ved vores kunder og alle andre, som vi arbejder sammen med, at den glæde, jeg har for det her fag, det skal gerne med hjem på tallerkenen og ligge os. Og så mit udgangspunkt hver morgen, når jeg står op, det er, at vi skal have det sjovt. Og man kan sige, som udgangspunkt hver evig dag er jeg altid 5 minutter bagefter, fordi at jeg har travlt og synes hele tiden, der kommer et eller andet, der bygger sig på og er stresset i mange aspekter i det. Men når jeg kører hjem, så smiler jeg. Og kører jeg hjem en dag og har fået nogle tæsk, eller synes det hele er urimeligt, og jeg græder, jamen så indeni så smiler jeg stadig, fordi at, kan man sige, missionen er vigtigere end den situation, jeg står i det. Så det er helt klart glæden i faget, og glæden i generelt det at have en forretning, hvor vi også kan få lov til at gøre de ting, som vi gør. Der får mig op om morgenen, og som giver mig overskud til også at bruge min tid mere end nødvendigt på det. Gør andre glade. Gør dig glad. Ja, altså selvfølgelig bliver jeg glad i sidste ende af at se, at det smitter af. Og jeg synes jo bare, at der på mange måder i den her branche her er mange mennesker, som bliver udstillet og som slås mod nogle ting, som simpelthen bare ikke er rimeligt, vi skal slås med.
tage betragtning af, hvad vores udgangspunkt er. Og det er jo for mange en ordentlig og en god kvalitet på en naturlig råvare. Hvordan føler du, at I bliver udstillet? Jo, vi som fiskehandler er det jo, vi skal jo forholde os til alt, hvad der sker. Altså nu kan man se, nu her for eksempel, hvis man skal tage noget højdeaktuelt, så har vi sådan noget som stenbiderrogn, som jo i hele det danske, i hele forbrugerens verden, jo nærmest er en truet dyreart i dag. Men hvor hvis du går ud og kigger på, hvordan vi har opereret med det, og hvordan fiskerne opererer på det, jamen så er vi jo godt bevidste omkring det, der foregår derude. Og det er svært at stå, når der står nogen fra Danmarks Naturfredningsforening og en stor flok politikere, som sammen går om og siger, nu freder vi stenbideren i år, og sætter 0-kvot på, fordi den er nærmest truet. Når man så samtidig er ude med en fisker, som siger, jamen hver 7. år, så er der et 0 år. Der kommer der ingen stenbider. Og det kan du se på landingerne også. Det ved vi som fagfolk, når vi går ud og hiver den her fisk op. At det er et 0 år. Næste år kommer den igen. Det er nøjagtigt det, der er sket. Sidste år går man ud for første gang nogensinde og vil lave en biologisk vurdering af den bestand af stenbider, der er. Fordi at det er blevet et populært produkt. Man har aldrig kigget på det før. Det er et 0 år. Det laver man sin biologiske vurdering ud fra. Og så er, hele møllen for os og for fiskerne, at vi er nogle røvhuller, fordi vi sælger den her art, fordi den er ved at uddø. Det slås vi jo med, fordi vi står jo og tør ikke sige dem imod, fordi den biologiske vurdering er altid det, folk forholder sig til. Der er fiskeren ikke en saglig kilde at lytte til åbenbart, fordi han skal bare tjene penge på den her fisker. Sådan nogle ting slås fiskerne jo ekstremt meget med, og det kommer selvfølgelig også til at have en eller anden form for effekt på vores forretning, fordi der er mange, der heller ikke tør sige fra eller råbe højt. Fordi det sidste, man vil være som fiskehandler, det er jo en mand, der vil ud og slå den sidste fisk ihjel. Og det er der ingen af os, der faktisk er interesseret i. Så på den front, der slåsser vi jo i branchen tit og ofte med de der ting. Og har et forklaringsproblem på mange ting, fordi at folk forholder sig mere til det, der bliver sagt opfra, end det, der nogle gange kommer fra fagmanden i det. Det er hårdt. I år fanger de sindssygt mange stenbider, og de står bare smidt mod. De må ikke lande dem. Men jeg tror, det er rigtigt, det du siger med, at der kan jo godt være mange derude, der tror, at det bare handler om penge for fiskere og så videre. Men når man så kigger, altså du er fiskehandler, men når man kigger på dig, så går du er jo ikke in it for the money. Altså, og der må jo være mange som dig derude, så min pointe er her sådan lidt, at nu er der jo også en mulighed for at clear nogle misforståelser. Der er jo mange, som vel er ligesom dig, som elsker faget, og det er faget først og pengene bagefter. Ja, jeg tror så desværre, og det bliver man nok også nødt til at altid have i baghovedet. Der er også alle de andre. Ja, det kommer vi til. Og det er jo så selvfølgelig dem, som vores samfund bliver bygget op omkring, for at man skal undgå, at der er nogen, der driver rovdrift. Men jeg mener mere, at dem du hænger ud sammen, det må jo være, altså især nu efter dig. Jamen, jeg hænger ikke ud med så mange i branchen lige i øjeblikket, fordi der er mange, der er sure på mig over alt det her med laks. Men fiskerne snakker jeg med, fordi de er jo glade, fordi at jeg fremmer, kan man sige, det danske produkt frem for et importeret produkt fra Norge eller Færøerne eller Island. Ja, vi kommer til noget. Fordi mit næste spørgsmål er jo også i forhold til butikken. Hvilket tidspunkt på døgnet elsker du allermest i butikken, og hvorfor? Fra 6 til 8 om morgenen. Fra 6 til 8 om morgenen, det er der, hvor man kan sige, at vi pynter butikken. Når vi pakker ned om aftenen, så lukker vi jo ned, al fisken bliver pakket ned og kørt ind i køleren. Og dagen efter, så får vi jo nyt fisk hjem, og så går vi igennem, og så får vi pyntet hele bordet. Og man kan sige, at fra 6 til 8, det er der, hvor vi lægger fundamentet for, at mine ansatte også kan tage en fisk fra bordet med sikkerhed i, at når kunden kommer hjem, jamen så kan de have den liggende i 2-3 dage i køleskabet, uden den bliver dårlig. Så det er der, hvor man kan sige, min faglighed og min stolthed og også min sikkerhed i, at der ikke sker fejl i løbet af dagen, det er mellem 6 og 8. Og det er også der er ro. Der kan man sige, at vi er alle sammen på højtryk i butikken, fordi at vi skal have tingene til at spille. Så vi sætter høj musik på og går og synger og hygger
og har det sjovt, og så arbejder vi med råvaren imens. Det er helt klart min terapi, der er fra 6 til 8. Okay, fedt. Jamen det har jeg altid undret mig over, hvad på et tidspunkt der er. Man kan sige, at resten af dagen, så er vi jo en butik, der sælger en vare, og for mit vedkommende er det jo... Vi har mange unge mennesker inde, som er studerende også, og vi har også mange unge mennesker, som samtidig med, at de går i folkeskole, har lidt svært ved det, og så kommer de ned til os en gang eller 2 om ugen. Og mange af dem her har måske ikke den samme faglighed, som jeg har. Og det er heller ikke fordi, at vi ressourcemæssigt bruger uanede mængder kræfter på at lære dem den samme faglighed og den samme synspunkt, som jeg har. Så derfor er det også vigtigt, at vi får lagt dagen og vejen fra morgenstunden af, sådan at der ikke bliver begået fejl, når de unge kommer ind og skal lave og ekspedere. Måske et lidt sjovt spørgsmål, men hvad har fisk lært dig om mennesker? Ja. Jamen et eller andet sted, så har det lært mig, tror jeg, at vi i sidste ende gerne vil det bedste. Men at vi et eller andet sted, tror jeg også, er overinformeret. Altså, du ved, alle har en holdning, men der er ganske få af os, der rent faktisk ved, hvad der foregår. Og det synes jeg er synd, fordi linjen burde være meget mere lige, men vi skal hele tiden ud i en masse kurver fra den ene eller den anden synspunkt, før vi rammer et eller andet slutpunkt. Og jeg tror aldrig, vi kommer til at ramme det, altså så længe, at vi sidder i, ligesom i politik, du har en højre og en venstre side. Højre og venstre bliver nødvendigvis aldrig enige, men man finder en gylden middelvej. Sådan har jeg det lidt, at det kan ikke lade sig gøre med fisk. Det kan ikke lade sig gøre med havet, fordi vi bliver nødt til at finde den bedst mulige måde at udnytte det på. Og det tror jeg ikke, vi gør, når vi har foreninger, der er så stærke i det ene, og foreninger, der er så stærke i det andet. De mødes aldrig i det, der giver mening. Så det er i hvert fald min holdning til det. Altså det er svært, fordi du får ikke Danmarks Naturfredningsforening til at blive enige med Danmarks Fiskeriforening om, at vi skal for eksempel fiske med travl i Danmark på den bedst mulige og mest skånsomme måde. Nej, det skal forbydes, eller det skal fortsætte. Du ved, så kan man finde en flydeskål, eller man kan gøre det bedre, men det vil stadig være bundtravl, og så vil det være det, vi koncentrerer os om og slås om, i stedet for at koncentrere os om de problemer, som er skyld i, at fisken ikke har det særlig godt. Som jo ikke nødvendigvis behøver at have noget med bundtravl at gøre til at starte med. Så jeg synes, der er for meget information, som er bygget på det ene eller det andet. Ja. Du vil kunne finde en biolog, der siger det ene, ved DTU for eksempel. Men samme dag, så kan du gå ind på et andet kontor ved DTU, og så finde en biolog, der siger det modsatte. Men det er de samme, de arbejder under samme tag. Jamen så den lille linje der er virkelig nødvendig. Det synes jeg. Det vi prøver her også at lave. Danmark ses ofte som et forbillede, men sandheden er, at det er ved at sande til. Her tror jeg, at Aarhus skal gå forrest. Byen har en særlig energi, og vi er allerede i gang med det, jeg kalder den naturlige omstilling, som er en tilbagevenden til det, der er rigtigt for mennesker, samfund og natur. Den naturlige omstilling er en bro imellem naturen og den menneskelige civilisation. Fødevare er en af de vigtigste søjler i den naturlige omstilling. Vi skal ikke tage de nemme valg, men de rigtige. Og du, Jakob, har vist vejen med Laxegate. Det, du har gjort, er ikke bare stort for Danmark, det er globalt relevant. Du har sparket døren op. Nu handler det om at holde vinden i gang. Og ligesom vi blev kendt for grøn energi i verden, kan vi også blive kendt for den naturlige omstilling. Og så mit næste spørgsmål er jo faktisk baseret på den store beslutning. Da du tog den her beslutning om, at du ikke vil sælge opdrættet laks, eller generelt produkter, der er opdrættet. Hvad dag var det? Var det før jul, fordi du annoncerede det i januar, og hvad tænkte du op til det, og var familien imod? Var du lidt alene med det, eller? Der er ikke nogen andre end mig selv, der vidste den dag, jeg lagde den video op, at jeg lagde den video op. Der var simpelthen ingen, der vidste? Nej, fordi man kan sige, jeg tog beslutningen omkring september-oktober 23, og man kan sige, min holdning til laks og opdrættet fisk har et eller andet sted altid været der. Og det vil man også, hvis man sådan går tilbage og kigger, at det har altid været et produkt, som jeg har sprunget over. Jeg vil om nødigt i hvert fald
markedsføre det for min egen forretning. Og man kan sige, jeg er på studietur med bestyrelsen, altså i Danmarks Fiskehandler i Norge i 23, hvor vi oplever nogle ting omkring de her opdræt her, hvor jeg bare tænker, vi bliver nødt til at gøre et eller andet med det her. Og da vi kommer hjem, tager vi en snak til et bestyrelsesmøde, hvor jeg også nævner, at jeg synes, vi bliver nødt til at informere omkring nogle af de her ting her, vi oplever. Men du ved, for at vide, vi skal ikke snakke negativt om vores varer, fordi det skader medlemmerne. Vi bliver nødt til at fortælle den positive og den gode historie om alt det andet. Og det er det, jeg går derfra med. Og så er jeg sådan, okay, fint, så gør jeg det selv. Og så, vi har jo en YouTube-kanal, hvor vi prøver sådan at skal man kalde det undervise vores kunder, men også resten af Danmark i, hvordan jeg synes, vi skal håndtere fisk som en fødevare. Og der lægger jeg så en video op i september 24. Altså nærmest et år efter, vi har været på den her studietur. Det er den, der hedder Lakselort. Ja. Og du ved, jeg kalder den det også, fordi at jeg bevidst selvfølgelig gerne vil provokere i en eller anden forstand. Og da jeg lægger den op, der bliver jeg jo nærmest kaldt til høring af bestyrelsen og være sådan, nu har du snakket nok om det, du skal ikke snakke mere om det. Og du ved, jeg siger det samme til dem, så jeg synes bare, altså jeg har ikke gjort noget forkert, jeg fortæller bare, hvad vi oplevede. Og jeg nævner ikke nogen af jer, jeg nævner ikke noget som helst. Jeg oplyser bare på et sagligt grundlag. Og det blev folk irriteret over, og medlemmer blev sure og alt sådan noget der. Og så efter det, så er jeg sådan, deres argument det blev, jamen så kan du ikke bare fjerne det fra dine hylder og tage det ud af din forretning. Og så var jeg sådan, jo, det, hvis det skal være det, der skal være, hvis det er det, der skal til for at I bliver overbevist, så gør jeg det. Og så i november måned, så tog jeg en beslutning om, nu skal vi fjerne det, hvornår gør vi det bedst. Og jeg har gået sådan, vi har haft nogle interne ting hernede, som har gjort i 23-24, at det ikke lige har været de år forretningen, som jeg gerne vil have haft. Sådan er det nogle gange, så kommer der noget udefra, der blander sig. Og var sådan lidt, jamen 25, det skal være mit år. Jeg har haft forretningen snart 10 år, og hvis jeg skal have et år nu, hvor jeg virkelig bare sætter det standpunkt, som jeg gerne vil sætte, og driver den forretning, så må vi smide alle tøjlerne og så håbe på det bedste. Og det går jeg så med der i november og december, og forbereder mig selv på, at jamen, inden du møder ind første dag i januar, så skal du have offentliggjort det her. Og laver så den der video der på Facebook, som jeg så lægger op, og kører hjem og tænker slet ikke over konsekvenserne, andet end at jeg selvfølgelig er glad for, at jeg endelig får luft. Altså, da jeg har lagt videoen op og kører hjem, der græder jeg i bilen, fordi jeg simpelthen bare er sådan, du ved, det kommer ud af kroppen og har siddet i mig i rigtig mange år, at man har været afhængig og tvunget til at sælge noget, som man ikke ville sælge. Ja. Og køre hjem og er bare sådan, for mit vedkommende bare sådan, puha, nu puster vi ud, og så må vi fandme bare knokle. Så springer det bare helt i luften. Altså bare på køreturen hjem her fra havnen af, er der jo bare delinger og kommentarer og alt muligt på det der. Og så kan man sige, så derfra så stikker det jo så helt af. Altså, og omtalen bliver stor. Folk ringer og spørger hvorfor, og jeg prøver at forklare, og får egentlig for første gang lov til sådan, i et eller andet større forum og give en forklaring på, hvorfor jeg synes, de her produkter ikke er noget, der hører til i en fiskeforretning. Og så var det så i gang, hele det her laksegate, som det så bliver kaldt, som drejer sig om, altså det er jo generelt opdrættet fisk, kan man sige. Men det er klart, at laksen er selvfølgelig hovedsponsoren af det, fordi det er dem, vi indtager så meget af. Ja. Men du sagde, at foreningen jo egentlig sagde, at hvis du fjernede det, så ville der ikke være noget i det. Så de har noget mere imod, at du... Så de ville ikke have haft noget imod det, hvis du bare fjernede det uden at lave videoen. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Ja. Men det er jo
Meningen er jo vel, at befolkningen skal oplyses, altså hvad det er, vi putter i munden, altså, så det er jo rigtig gjort af det, kan man jo sige. Det er jo det, jeg synes, der er vores ansvar jo. Altså, jeg synes jo, hvis vi skal stå ved den faglighed, vi har, jamen, så skal vi, lige så vel som vi fortæller de gode historier, så skal vi også fortælle, når der er noget, der er noget lort. Absolut. Og så må forbrugeren jo tage stilling, om de vil købe det eller ej. Og det har de gjort med den store støtte, de har vist til dig. Ja. Hvilket jo også indikerer, at der skal gøres noget. Men forbrugerne kan jo ikke, altså vi forbrugere kan jo ikke gøre så meget andet end at give støtte, men vi skal jo også, gøre det nemt for os. Jo, altså, vi skal jo have et valg, fordi at det er jo det, der egentlig drager mig lidt videre til mit næste spørgsmål. Altså, hvad er løsningen? Fordi nu har vi belyst problemet. Kunne løsningen være, at vi laver en slags, altså har du allierede derude? Har du nogen fra andre brancher eller din branche, som også deler din holdning? Og så kunne I måske lave en forening, hvor man måske i fremtiden laver en slags mærke, ligesom det økologiske mærke, men hvor man ved, okay, det her mærke, der er ikke pille ved noget, det er bare givet af naturen til et menneskes mund, om man så må sige. Jeg tror det der bliver, der hvor det bliver svært, jeg tror, hvis vi skal bevæge os i den bedre retning, det er klart, nu har jeg jo som fagmand taget en beslutning om at oplyse. Det er første skridt. Så er det jo der er to muligheder, som jeg ser det. Vi går to veje. Enten så er det forbrugeradfærden, der skal ændres, og de skal det være med købeproduktet, så vil det jo naturligt få en nedgang, og det andet vil få en fremgang. Jeg tror ikke, den danske forbruger er godt nok indstillet med de madvaner, vi har, til at lave den bevægelse. Fordi at desværre det, som man oplever, det er jo, at man har et standpunkt, indtil varen den bliver sat ned til spotpris. Altså så bliver den købt alligevel, fordi så bliver den billig. Så du ved, hele møllen vil blive ved med at køre rundt, tror jeg. Det er i hvert fald det, jeg oplever. Og det sidste, jeg har lyst til et eller andet sted, det er, at vi skal have flere foreninger og flere mærker. Fordi forbrugeren er smask forvirret i forvejen. Vi har så mange mærker, de kan næsten ikke tage stilling til dem mere. Nu skal vi også kigge efter stjerner, når vi køber ind, i forhold til, hvor de kommer fra. Og mange af mærkerne er jo alligevel i dag pakket ind i en filosofi, som ikke helt er den, forbrugeren tror. Den største bevægelse vil være, hvis vi kunne få en fremgang i fagligheden omkring fødevarer. Altså det vil sige flere specialforretninger, flere slagtere, flere ostehandlere, flere bagere, flere fiskehandlere, som står og arbejder med en råvare, fordi man er glad for at arbejde med en råvare, ikke fordi vi skal sælge kvantum. Og for at man kan gøre det, så bliver man nødt til at muliggøre, at man kan drive en forretning, som ikke er 120 år gammel, men man kan starte en ny specialforretning også, uden at man skal tabe næsen i rigide regler og byråkrati og alt muligt andet, som suger kraften ud af det. Vi har så mange lige nu, nu siger jeg mange, vi har 8 på, tror jeg, i år på fiskehandleruddannelse oppe i Thyborøn. Vi har aldrig haft folk før, der uddanner sig til at blive fiskehandlere, men unge mennesker er ekstremt interesseret i de her fag, fordi at de rent faktisk gerne vil arbejde med nogle ordentlige råvarer. Men du ser ikke nogen nye fiskeforretninger. De bliver jo bare ansat et nyt sted, eller det sted, hvor de er elev, og så flytter vi sådan rundt mellem hinanden, men vi vokser ikke. Og det tror jeg simpelthen er fordi, at man kan ikke, det er for besværligt at starte en ny forretning op, når det drejer sig om fødevarer i Danmark i dag, fordi der er så mange andre ting, du skal forholde dig til, end at stå og arbejde med råvarer. Og det er det, vi bare er interesseret i. Vi vil gerne bare have lov til at sælge en ordentlig råvare. Som udgangspunkt, så tror jeg, at det vil komme af sig selv, fordi hvis vi solgte en dårlig fisk, så kommer vores kunder ikke igen, og så vil vi per automatik lukke. Så vi er afhængige af, at vores faglighed skal sikre, at kunden kommer igen. Det behøver vi som sådan ikke et kæmpe regelsæt omkring, og en kæmpe kontrol omkring, og et kæmpe system, hvor vi skal krydse af i det ene og det andet og det tredje og fjerde hver evig eneste uge, om hvor vi har gået og hvad vi har spist og hvad grader tingene har været. Fordi det er så simpelt for os, at hvis vi sælger en dårlig fisk, så kommer de ikke igen. Og det er noget andet i et supermarked. Fordi der kan du sgu godt købe noget lort, og så går du over og brokker dig. Men du er afhængig af det, fordi du skal alligevel have mælk, og du skal grøntsager og alt det andet der. Så et eller andet sted går du ikke så meget op i kvaliteten på samme måde, som du vil gøre ved en fagmand. Og derfor tror jeg, at man vil kunne flytte sig rigtig meget. Men det kræver, at du ved, at man
lovgivningsmæssigt i en eller anden forstand forstår at dele op, hvordan man driver en fødevareforretning. Så det vil sige, at dem, der driver specialforretninger, jamen, de skal have et regelsæt. Og dem, der driver supermarkeder og alt muligt andet, hvor tingene kommer ind ad døren, pakket og bare skal sælges videre, jamen, de skal have et andet regelsæt. Okay. Så tror jeg, at vi vil kunne vokse, og så behøver vi ikke de mærker. Fordi så har vi et menneske, der kan stå og fortælle og sælge varen. Mærkerne, de er jo til for dem, som ikke har en fagmand, der kan sælge det. Så kan forbrugeren forholde sig til det med lukket øjne et eller andet sted. Men danskerne vil jo tydeligvis gerne støtte eller køre lidt længere for at købe fødevarer, der ikke er påvirket af noget. Ja, absolut. Men jeg ved jo, altså nu jeg er jo også forbruger og går meget op i at spise noget, der ikke er påvirket. Jeg vil bare gerne have et naturligt produkt, ligesom så mange andre danskere. Hvordan ved jeg for eksempel inden for slagteri, hvad er slagteriets svar på Jakob Clausen? Det er jo det. Kunne man forestille sig, at I på en eller anden måde kunne lave en forening? Det behøver ikke være i mærker, men hvor I oplyser, hvor der er en eller anden kæmpe Facebook-gruppe eller Instagram-gruppe, hvor hvis jeg vil have æg, der ikke er påvirket af noget, hvis jeg vil have høns eller fisk, fordi vi er villige til at køre lidt længere for... Altså der, hvor den dør lidt for mig, det er jo, det havde jeg jo regnet med, at jeg selv sad i. Altså da jeg sad i bestyrelsen Danmarks Fiskehandlere, som hører ind under Fødevare Danmark, som er paraplyorganisationen for danske slagtermestre, Danmarks Fiskehandlere, Danmarks Ostehandlere. Der regnede jeg med, at vi sad i et forum, hvor vi rent faktisk var stolte af vores faglighed. Men det viser sig jo, det er vi ikke. Det handler om, det er bare, at vi skal sikre, at vores medlemmer de bliver ved med at betale kontingent. Så vi kan ikke gå ud og fortælle den dårlige historie, fordi så betaler de ikke kontingent, fordi så skader vi produktet. Så jeg tror bare ikke, jeg tror desværre ikke, at der er særlig mange ligesom mig. Det er i hvert fald den. Det er jo det. Det er jo den konklusion, jeg bliver nødt til at tage, for ellers har der været flere fiskehandlere, der har gjort ligesom mig. Og der har ikke været en eneste. Så det er klart, der bliver nødt til at være nogle, nu siger jeg martyrer, det vil jeg helst ikke have, det vil helst ikke være, men der bliver nødt til at være nogen, der springer ud og står ved i en eller anden forstand. Og kan bevise over for de andre, at det kan lade sig gøre. Men det er jo det, en lille gnist kan antænde en stor flamme. Jo. Og det er jo, hvis man kunne samle bare nogle stykker, og så på den måde kan forbrugerne støtte det, og så vokser det så større, og så bliver det gamle system irrelevant. Ja, men det er også rigtigt. Jo, og det tror jeg da. Altså, jeg ved det selv, fordi at jeg har snakket mange, også selv i tømmerbranchen. Jeg har snakket med en tømmer, som fortæller, det er nøjagtigt samme situation, jeg sidder i, som du fortæller. Vi vil gerne gøre det ordentligt, men vi bliver hele tiden, vi skal slås mod alle mulige, fortællinger om, hvordan det ene og det andet og det tredje er bæredygtigt. Og når vi sidder og kigger på det i kernen, ikke, jamen, så er der ikke noget af det, der er bæredygtigt. Det her, det minder lidt om, da vi kun havde én tv-kanal, DR. Ja. Og det skulle tage så lang tid, før at vi tog os sammen og lavede TV2, altså kom med et alternativ. Kunne man forestille sig, det er det, der er behov for derude, når vi snakker foreninger? Ja, det tror jeg da. Jeg tror, ja. Altså, I har jo to koncept. Befolkningen er jo med jer. Befolkningen vil det gerne. Ja, absolut. Men så skal det jo, men det skal jo i en eller anden forstand kunne være bygget af nogle mennesker, som udelukkende kun har fokus på. Jeg synes, det er svært, fordi man har jo efter det her lavet en forening, der hedder De Grønne Fiskehandlere, som en fiskehandler over i København har åbnet op og også spurgt mig. Og jeg sagde til ham, lige nu der er det ikke, jeg leder ikke efter mere foreningsliv, fordi jeg synes, det jeg har været i, det har været stridigt nok. Men det er jo sådan nogle ting, der kan selvfølgelig flytte, men du ved, præmissen for det var også, at vi stadig skal sælge opdrættet fisk, vi skal bare sælge det bedste produkt af det opdrættet. Altså den nye forening? Ja. Og så er jeg sådan lidt igen sådan, jamen så er vi bare en lidt bedre version af den lort, vi var. Men vi er jo ikke gode nok. Altså det skal være fuldstændig clean, altså den nye organisation her. Altså, i forhold til at kunne sælge fødevarer, der ikke er naturligt. Men du kan bare ikke gøre det i dag, fordi vi kan som fiskehandler, men du kan ikke, en slagter kan ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så skal jeg eddermame finde nogle gode leverandører, men de er svære at finde i Danmark, selvom vi gerne vil sælge, men det er jo fandme... Men den naturlige omstilling handler jo også om, at vi... Når der ikke er kød, altså vi er også nødt til at vende os til, vi kan ikke altid få laks, vi kan ikke altid få fisk, vi kan ikke altid få kød, altså, så må vi leve af, som du også mange gange har sagt, af kartofler i ny og næ.
Fordi det er jo både sundt for miljøet, men også for vores egen krop. Ja. Altså, jo, og så hænger det jo også sammen med, at vi jo... Det hænger jo sammen med, at vi også, selvom vi rigtig gerne... Alle har jo et standpunkt i det, men vi bliver også nødt til at acceptere, at hvis man gerne vil ændre på fødevarebranchen, så bliver man også nødt til at betale. Ikke at det skal være dyrere, men det koster bare lidt ekstra at købe en ordentlig råvarer, end så meget andet. Og det er jo også et skridt, fordi man bliver jo nødt til at måle op, at når du går til en specialforretning og betaler, jamen så betaler du jo også et bidrag til den naturlige omstilling, at vi skal leve af nogle bedre produkter og nogle mere ordentlige produkter. Hvorimod hvis du køber, buræg kontra frilandsæg, jamen så støtter du jo også automatisk op omkring den industri ved at tage det valg. Og det er svært. Det er svært, men jeg må indrømme, at jeg også på den side af vi kan selvfølgelig ikke bare klipse med fingrene og så lukke den anden industri, der er relevant nu. Det skal politikerne jo gøre, hvis det er det, de gerne vil. Altså, men det vil jo være et chok-effekt. Det vil godt nok være noget af en kold tyrker, man vil tage. Så derfor tænker jeg, at hvis der er et alternativ, man kan fodre, som langsomt kan vokse, mens vi afvikler det andet, så vil det være en naturlig en, hvor begge sider måske ikke lider, mens vi... Men jeg tror, før den forening den skulle komme, så skal forbrugeren kunne bevise over for de danske fiskehandlere, at de godt kan leve uden laks. Så du ved, hvis bevægelsen var, at forbrugeren gik ud til alle danske fiskehandlere og købte kuller og makreller i stedet for laks, jamen så vil fiskehandleren helt automatisk få en opvågning af, det kan altså godt lade sig gøre uden. Og så vil man omlægge sig, tror jeg, naturligt. Jamen det er jo egentlig også det, i forhold til, som vi snakker med informationsdeling. Altså hvad er alternativer til laksen? Fordi altså, som du siger, vi får jo information overload, og der er altid laks. Når vi tager på Emery's, så er det en lakserugbrød sandwich. Der er altid noget med laks. Hvad er alternativerne? Altså du har nævnt, jeg har hørt dig nævne i nogle af dine YouTube-videoer, brislinger, sild måske, som vi kun spiser til jul. Altså hvad er muligt? Kulmul. Man kan sige, der hvor laksen i nogen henseende er svær, det er jo, at hvis du skal spise efter fisk, som har et højt indhold af omega-3, så vil det jo hovedsageligt være laks, makrel og sild. Det er de tre sådan, fede fisk, vi opererer med i Danmark. Hvis du skal have et højt indhold af omega-3. Så det er jo sild og makrel, vi må leve med. Altså, og så er der mange, der siger, det kan jeg ikke lide, eller der er for mange ben, så siger så må du spise noget andet. Altså, du ved, det er jo den der, vi har en eller anden forestilling om, at vi vil bare gerne have det, vi gerne vil have, fordi vi kan ikke lide det andet. Og jeg tror simpelthen ikke på, hvis det kom til stykket. Danmark blev så ludfattigt land, det eneste vi har råd til, det var sild. Så spiser vi sild alle sammen. Men du ved, vi har det bare for godt til, at vi kan vælge at vrage, som vi har lyst. Og derfor har man også en holdning til, jeg har det stadig mange, der er sådan, jamen, jeg kan godt lide laks, jeg synes, det smager godt. Jeg synes også, det smager godt. Jeg kan godt lide laks. Det er ikke det, det handler om. Altså, det handler jo om, at hvis vi skal ændre verden, jamen, så bliver vi nødt til at tage et aktivt valg om, hvad er tilgængeligt og hvad er ikke tilgængeligt fra naturens side. Og så er det jo det, vi må udnytte. Jamen, vi bliver jo lidt straffet af naturen for det, fordi vi har jo alle de her livsstilssygdomme og så videre. Altså, meget af det kommer jo fra netop fødevarer, der ikke er naturlige. Så det er jo også derfor, vi er nødt til at måske sige, okay, jeg springer laksen over den her fredag for os. Jo, og man kan jo spise kulmul, altså det bliver jo bare en mager fisk, altså den er jo mindre fed, men der er jo kulmul, der er også multer, der er jo et hav af fisk i Danmark, altså vi er jo nærmest kystlinjen hele vejen rundt, og der bliver jo landet altså utrolig mængder fisk i Danmark hver eneste dag, som bare ryger direkte ud af landet. Så vi har jo noget, vi kan starte med. Ja, det er præcis. Som udlandet. Udlandet ved det jo godt. Yes. Altså, de køber vores varer, så de må jo være klogere end os. Fordi de køber alt det, jeg synes, der er godt. Og så importerer vi selv alt det, som jeg synes er dårligt. Så når jeg står og kigger ud i Danmark, så tænker jeg, hold da kæft, vi er gået helt skævt af hinanden. Fordi der er der nogen, der i hvert fald ved, at det produkt, vi producerer inden for det danske fiskeri, er godt. Eftersom det er en eksportvare, der simpelthen bare ryger afsted til koste, hvad det koster ved nogle gange. Altså, jamen det er jo også, i udlandet, altså, det viser jo, det er muligt. Vi kan også se, at i udlandet er der tomater, de ligner jo ikke hinanden. Det er forskellige slags tomater. Ja. Nogle af dem ser jo helt hybridagtige ud, men det er jo de originale. Ja, og så kan det være, at der er nogle måneder, vi ikke kan få tomater, så må vi
spise noget andet. Det er lige præcis det mindset, vi er nødt til at omstille os hen imod. Du har nævnt, ret mig hvis jeg tager fejl, at hvis du tjener 2 millioner på den her beslutning, du har taget i år, men intet har ændret sig efter et år ude i samfundet, så vil du lukke. Ja. At det er stadigvæk noget, du mener? Altså, som udgangspunkt, ja, så har jeg det sådan, hvis jeg bliver ved med at, mærke, at vi ikke kan være med til at skabe udvikling, og jeg skal gå i det her. Der er sket rigtig meget, og jeg vil da sige allerede nu, jeg synes det er helt klart, at den bevægelse, vi er i gang med, jeg har, altså min kalender er jo booket til og med november måned med alverdens ting, som er med i den her formidlings. Så det er klart, lige nu der handler det om formidling, fordi jeg tror ikke på, at det politisk kommer til at blive noget, der bliver ændret på i år. Så havde de snakket noget mere med mig. Men det tror jeg ikke på. Men jeg er meget positiv over den udvikling, der har været nu. Men jo, altså, det er jo svært at sætte op på, hvad resultatet skal være om et år. Men jeg tror da ikke, at jeg gider at gå i det, hvis jeg skal blive ved med at stå og prøve at røbe et eller andet problem op i mørke. Altså, så gider jeg sgu ikke på sigt, fordi så er der ikke nogen, der gider. Uden at det skal lyde, som om jeg har sat mig op på en eller anden høj hat, men hvis der er ikke nogen, der tager mig seriøst i det, så kan jeg jo heller ikke blive ved med at flytte min forretning i den vej. Og så har jeg jo heller ikke et fundament. Og jeg har heller ikke glæden i det, tror jeg, hvis det bare bliver glemt. Og folk så bare, altså, vi bliver sgu nødt til at flytte nogle bjerge, for den her forretning også skal blive ved med at udvikle sig og sætte en eller anden form for ændring i samfundet. Altså, det synes jeg, at vi har et ansvar for, når vi er en forretning, der har eksisteret i så mange år også. At vi skal bruge vores erfaring til at komme videre. Absolut. Så det er svært, jo, og da jeg stod i det i januar, der var jeg jo på ingen måde sikker på, hvor det var hen. Jeg er meget positiv over, hvor det er lige nu, men man ved aldrig om 3 måneder, om den danske forbrugeradfærd, den bare siger haps på laksen igen. Ikke? Nu har vi påske næste uge. Jamen, hvor mange kommer ned og spørger om laks, fordi det plejer man at spise til påske. Ikke? Altså, der er mange af de der ting, som vi skal slås med. Og som vi skal formidle omkring. Men vi har brug for en ledestjerne. Det er også derfor, vi snakker her med de nye foreninger. Vi har brug for noget, hvor vi forbrugere kan følge det, hvor vi ved, okay, dem vi køber det hos, de gør det rigtigt, så kan vi. Så er det fint at køre lidt ekstra på det. Ja. Og det er også derfor, jeg virkelig ikke håber, at du lukker, fordi du er jo også en ledestjerne i alt det her. Ja, tak. Så det håber jeg virkelig, og jeg håber også på en 6. generation. 2 sidste spørgsmål. Da jeg så klippet, hvor du snakker med den tidligere fiskeriminister på YouTube. Ja. Der var der rigtig mange, altså, jeg ved ikke, er det også fiskehandlere, eller var det fiskere, som... Det var fiskere. Det var fiskere, ja. Er det nogen, som du stadigvæk... Altså, mit spørgsmål drejer jo så meget om, at du må jo have haft mange samarbejdspartnere i år, som lige pludselig ikke snakker med dig. Altså, hvordan er det... Altså, man kan jo sige, at der er nogen, der vil... Jamen, altså, det der et eller andet sted er lidt sjovt, og nu skal man passe på, hvad man siger, fordi de kan jo blive så provokeret, de siger, rend mig i røven. Men kan man sige, på leverandørsiden har jeg jo ikke mistet noget. Der er ikke nogen af mine leverandører, der har sagt, der gider vi skulle kende mig. Ja. Og det er jo nok fordi et eller andet sted også, at vi selvfølgelig har sindssygt travlt og køber rigtig meget. Så vi er selvfølgelig også en asset for dem, lige så vel som alle de andre er, selvom vi taler dårligt om deres produkt. Det er jo et eller andet sted ikke deres problem, fordi de skal jo nok få solgt varer. Så er der jo, kan man sige, decideret laksefabrikker og industrien i Danmark er jo ikke nogen, der hører fra. Altså, og kommer heller aldrig nogensinde til det. Men jeg skulle heller ikke, kan man sige, på den front dem skal jeg jo ikke bruge til noget som sådan. Så der, hvor vi får vores fisk fra, er jo stadig stabilt og godt. Og man kan sige, det er heldigvis også en branche, hvor der er alligevel nogle personer, altså som brænder den ene bro, så er der altid en anden, du kan ringe til, fordi vi handler, som vi gør. Altså, størstedelen af det, vi får hjem og køber, det er jo aktionsfisk, og der står jo
20 mennesker på den aktion hver dag, så man kan altid finde en til at hjælpe en med at købe fisk. Jo, jeg har så også fået nogle nye, altså der har ringet og sagt, vi vil gerne hjælpe, vi vil gerne, hvis du har brug for hjælp eller har brug for et eller andet, så, og fiskerne skriver jo, altså har du brug for det her, så siger du til, så kommer vi fandme. Og, altså, så du ved, jeg har jo, kan man sige, opbakning i den forstand fra fiskernes side af, og fra mange af grossisterne, som arbejder med dansk fisk også. Og det er man selvfølgelig glad for. Det var jeg da nervøs for på et tidspunkt, du ved, om min forsyningskæde også bare sagde fra, så sagde jeg, der er ikke det, vi skulle ikke handle med. For de kan jeg ikke få fisk, så kan jeg ikke åbne min forretning. Men det synes jeg ikke det synes jeg ikke har været et problem. Jamen, det er godt at høre. Du er ikke alene. Hvis du kunne tage en ting fra fiskeriet og plante det ind i politik, hvad skulle det være? Ja. Jamen altså, hvis man skal tage det for selve fiskeriet, det er simpelthen svært, fordi det er jo, men jeg tænker jo nogle gange det der med, men det er jo også fiskernes egen skyld jo. Jeg siger det tit til dem også, altså, de brokker sig jo også over en masse ting, og så siger så gå til jeres forening, det er det, de betaler dem for. Og så siger det gør vi også, men de gør ikke noget. Så siger så melder jeg ud. Det er det eneste signal, I kan sende. Og så selv tage kampen. Fordi I gemmer jer jo også bag en forening, som hvis I ikke synes, det er godt nok, ikke slår sig ordentligt nok for jer. Så de har jo også et problem i det, synes jeg. Altså nogle gange, når jeg snakker med dem. Jeg snakker jo nogle gange direkte med fiskerne og hører, hvad de har og sige også til tingene. Og der er mange af dem, der, jeg forstår ikke, de gider at blive ved, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså det danske fiskeri, jeg forstår ikke, hvorfor de ikke lægger de både i havn og så siger, rend mig i røven, Danmark. Sådan som I taler om os, og sådan som I behandler os, og sådan som I pålægger os den ene og den anden og den tredje afgift og dårligt om og alt muligt. Jeg fatter simpelthen ikke, de gider at blive ved. Det må på mange måder være et lorteliv. Altså, og i gamle dage, der bliver de jo fandme hyldet, når de kommer i havn. I dag står folk og spytter efter dem. Altså, du ved, det er vendt om. Og de fiskere, jeg snakker med, der er brodne kar. Og dem skal man jo finde og lukke, lige så vel som man skal gøre med alt det andet. Men de fiskere, jeg snakker med, som de alle sammen siger, vi er ikke interesseret i at fange den sidste fisk. Fordi så har vi jo heller ikke noget at lave i morgen. Så vi vil som udgangspunkt gerne gøre det på den bedst gunstige måde. De er altid omstillingsparate. Fiskerne gør næsten alt, hvad de kan for at omlægge til at være så bæredygtige som overhovedet muligt, som samfundet gerne vil have, de skal være. Men der er selvfølgelig også en ramme. Og det der med, man som for eksempel man gør nu her med CO2-afgiften, bare pålægger en afgift til nogle fiskere, som ikke har mulighed for at omlægge sig til noget som helst andet. Jeg synes, det er helt sygt, at det bliver noget, man politisk trækker ned over nogen, uden at have en bedre kontekst på det. Så jeg synes det er helt klart det der med at nogle gange lade fagmanden også få lov til at sidde ved bordet. Fagmanden sidder ikke i foreningen. Og det er tit et problem, fordi når du sidder i foreningen, jamen, så sidder du med et jakkesæt og er ansat til at styre medlemmernes interesse inde ved bordet. Der sidder aldrig en mand i kedeldragt. Det ved jeg i hvert fald ikke, men det kunne jeg ikke forestille mig, der gør. Jeg har ikke oplevet det endnu, at der sidder en fisker og en fiskehandler. Men jeg ved, at min forening sidder der, og fiskeriets forening sidder der. Men der er ikke nogen af dem, der sidder der har fisk i hænderne. Og det er der problemet det er. Fordi de kan sidde og snakke, og de skal jo snakke lige så vel som det problem, jeg har haft med Danmarks Fiskehandler. De skal jo tale i medlemmernes interesse, også når de sidder ved det politiske bord. Og er interessen fra medlemmerne noget værre lort, så bliver det stadig det, de kæmper for. Fordi de skal opretholde deres medlemmer og medlemstal og kontingent. Så du ved, foreningerne er gode i mange henseende, men jeg druknede i den. Fordi jeg sad i bestyrelsen i 6 år og blev ved med at råbe og skrige på, prøv at vi skal gøre et eller andet, vi bliver nødt til at gøre et eller andet, det sejler fuldstændig. Det kommer til at ødelægge vores forretning, hvis vi til sidst kun er afhængige af et produkt, der er skabt af industrien. Fordi så er der ikke en kæft, der gider at køre ned til os. Fordi hvis det produkt, der ligger i min forretning, er det samme, de kan hente i supermarkedet, så er der ikke nogen, der gider at bruge den ekstra tid på at køre ned til os. Der er aldrig sket en ski.
Jeg har aldrig set et resultat for noget af det, jeg har siddet i foreningen. Men hvad jeg har oplevet og opnået de sidste 4 måneder, da jeg valgte for første gang at sige, rend mig i røven, jeg gør det selv. Det kunne jeg have gjort for 6 år siden. Og skåret meget bedre igennem, tror jeg. Så har jeg haft, så har jeg ikke noget for børn og alt det der, som også tager 50% af ens tid. Så jeg synes det er helt klart, at man skal prøve at acceptere, at den der kultur, som vi lever i, både fiskerne og fiskehandlerne, er altså ikke noget, der er så broget og dumt, som man tror det er, men faktisk prøve at høre på, når vi også råber på hjælp, at det opråb, det faktisk kommer fra et godt sted af, og ikke bare kommer fra et eller andet sted om, at vi bare vil drive rovdrift og gøre dit og dat og det tredje. Fordi mange af dem, jeg ser i fjernsyn, og mange af dem, jeg ser udtale sig, er nogle mennesker, som knokler røven og bukserne, bare for at få tingene til at køre rundt. Og de bliver sgu ikke rigere af det ene eller det andet. Men de er dybt afhængige af at komme ud på det hav, fordi det er det, der er deres liv. Og hvis de ikke gør det, så har vi bare problemer med dem inde på land, fordi hvad fanden skal de så give sig til? Ja. Så man bliver nødt til at acceptere, at det her det er en branche og et fag i Danmark, som på mange måder virker rigtig gammeldags, og som har svært ved at udvikle sig. Men nogle gange så tror jeg også bare, at man skal sige, ja, men det er sådan, det er. Vi kan ikke gøre det anderledes. Menneskerne kan ikke være anderledes, fordi vi får aldrig nogensinde, vi får aldrig en akademiker ud at sejle på den måde, som de sejler i 7 dage, for så at komme hjem og kysse deres kone en enkelt dag, og så sejle afsted igen. Så vi bliver jo nødt til også at respektere de mennesker, der gør det her. Det er altså en ganske lille kerne af det danske samfund, som giver at finde sig i det og stille op til det hver eneste dag. Og det skal man jo hylde lige så meget, som man hele tiden prøver at finde lorten i det. Og det synes jeg ikke, de gør. Jeg synes, man skylder fiskerne en kæmpe undskyldning. Politisk og samfundet også. Altså, jeg synes virkelig, de bliver behandlet dårligt. Og jeg kan sgu være ligeglad, fordi med de mængder fisk, der bliver landet, om der så kun var én fisker, så er der nok til mig. Og det er jo sådan, jeg tror, mange tænker, ja, jeg skal være med dem, fordi der bliver landet så meget fisk, så der kommer aldrig til ikke at være fiskere. Men jeg synes bare stadig, at man skal huske på, at det er fandme nogle mennesker, der de knokler altså, og de offrer alt, hvad de kan, for også at få skivet til at køre rundt. Helt ned til den lille garnbåd, til mest de små garner og travlere, men altså helt op til de store også. Der er altså nogle mennesker, der ligger mange timer i det, og har en kæmpe faglighed, som aldrig bliver været. Det synes jeg, man skulle blive bedre til, og det skulle man respektere, når folk, der står i faget, siger, at det er sådan her, det er. Så skal man ikke gå ud og hente en tredje ekspert, fordi hvem er egentlig eksperten? Ham, der står og kigger ned på fisken hver dag, eller dem, der går ud og tager en lille måling ude i havet en gang imellem. Der har stenbiderne jo et kæmpe pragteksempel på, hvor galt det kan gå. Ja. Jamen, der skal helt klart være plads til det, og vi skal i hvert fald lytte mere til fagfolk. Det skal vi. Jamen, Jakob, tusind tak for din tid. Selv tak.